Auch kräftige Schmiedespülse fliegt auch noch jedem schön daher aus. Na, ihr gamle Genfer, nun kommen der mest uhyggelige Inslag i showet. Vores festlige, hastelige Halloween-kostyme-konkurrence. Hey, hvad sker der? Hvis du hører en knirken for krypten stør, så kom ind, hvis du ellers tør. Glade genfærd samler sig, leger en uhyggelig leg. Genfærd flok er ude efter dig. Der er ingen ro i det tilflugtssted, for en fjollet ånd følger altid med. Hold som is og meget bleg, du skal være helt lære streg. Genfærd flok er ude efter dig. Skær vi den dyde i, samler vi vores dødsarmé. Rædsel er vores levevej, du skal gå i sin arm vej. Genfærd flok er ude efter dig. Du er kold og våd, nu er klokken ved slået. Genfærd kender ikke til noget, roden er en rollens dig. Ha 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 ha!